Hej og velkommen til anmeldelse af YouTuber, og i denne gang har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening, det betyder, at det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om den her YouTuber. Og der vil selvfølgelig være en link nede i beskrivelsen, så I selv kan tjekke YouTube ud, så I selv kan skrive med, hvad I selv synes om det. Fordi det kan jo være, at jeg sender helt, helt forkert. men også vil der også være en link nede i beskrivelsen, hvor I kan deltage i almindelse af YouTuber. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en kæmpe, kæmpe like, og husk at subscribe. Så jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på, hedder Coaster 99 Gaming Tech and Fun. Og fed banner, sort, og så med blåt skrift, og så din Minecraft skin, som jeg kan godt lide den. Det er hjemmelavet, kan man se. Det er slet ikke, fordi jeg synes, det er dårligt, men man kan se det noget, som du selv har lavet, og det synes jeg er super, super dejligt. Og så har du selvfølgelig også din lille profilbillede her, som der også er lavet. En helt anden en, som der ikke bare er taget fra banneren. Perfekt. Og så har vi jo så dine videoer her. Jeg synes lige, vi skal se på nogle af videoerne, før vi går i gang. Ja, goddag, folkens. Velkommen tilbage til en episode af Techolopolis. Der er sket nogle ting siden sidst. Altså, som man kan se, godt, at jeg har automatiseret det mere. Jeg har en stone kørsel herovre ved, for jeg var træt af hele tiden at skulle op og sætte sten igennem alle de her op ved manuelt. Alle mine furnace og sådan nogle ting. Jeg var simpelthen træt af det. Nu har jeg bare en, der bare står. Det er halv langsom en. Den står bare der og kører. Som vi ser, har vi masser af power. Jeg har fået sat det her over op. Det er der simpelthen gjort, at alle de her kører herind i. Og så er vi ved det her. Den her, den laver en liste, der kører heroverfra. Så det vil sige, alle de her tæller til at gå ind i den herinde. Den må herud herindefra. Og så er der selvfølgelig bunden, hvor der må være to inde i. Advanced Processors og Silicon. Og herover må der være, hvad har nogle quartz, en rich iron og redstone. I jævlig af folkens, så kommer tilbage til en episode af Risent. Jeg tjekkede lige med hende dernede, jeg er så også sovet, om lyden var kommet tilbage igen, og i hvert fald det der med, om hun havde anything to sell, kom i hvert fald frem fra hans stemme af, så det hjalp altid nu. Jeg ved ikke, om det var, ja, om det er en glitch, eller hvad det er præcis, det kan også, at lyden forsvinder der, men den forsvandt i hvert fald. Good luck, my friend. Godt, det var så en par af videoerne. Okay, for det første. Jeg kan virkelig godt lide din energi i videoerne. Du kommer op med en intro med det hej alle sammen og velkommen til. Og det synes jeg er så godt. Der er så mange YouTubers, som der bare hopper ind og starter. Nogle gange så virker det som om, de allerede har optaget i 10 minutter. Men så de klemte at optage, så trykker de på optage, og så fortsætter de bare der, hvor de slap. Og det er bare så irriterende. Og du snakker også rigtig, rigtig godt ud til publikum. Du ved, at der er folk, som der kigger på din video. Det er endnu mere perfekt. Jeg kan ikke se noget negativt, fordi det, lyden og kvaliteten i videoen er rigtig, rigtig godt. Du redigerer måske ikke særlig meget i videoen med, at det skal lidt ned. Der er ikke ret mange folk nu til dags. Det er også derfor, jeg har måttet ændre rigtig, rigtig meget på min egen YouTube-kanal. Fordi der er altså ikke folk, som der gider at se en 40-minutters video, desværre. Måske en serie, det ved jeg ikke. Altså, hvis man laver en serie på en spil, som du gør der med Risk, Risen, noget. Og sådan et spil, det ved jeg ikke, om at det er noget, som folk gider at se. Fordi det er simpelthen for langt. Så derfor, man kan sagtens skære ned på sådan en video med, at jamen, hvis der er nogle områder, hvor du ikke synes, der sker noget, så kan man lige redigere det væk, eller når du ikke siger noget, man behøver ikke sige noget hele tiden. Men jeg synes, som sagt, synes jeg, at du gør det rigtig, rigtig godt. Jeg kunne se på din kommentar, du skrev til mig, og jeg synes bestemt, vi lige skal se, hvad du har skrevet. Well, jeg hader kritik, men har også brug for andres øjne, så må jeg bide i det sure æble og sige, at jeg gerne vil deltage. XD. Smiley, altså. Og det har jeg så svaret selv en lille smule på det. Nu skal jeg lige se.
Kritik kan gøre mange gange stærkere. Men altså, jeg må indrømme, da jeg startede på YouTube, var der også rigtig, rigtig mange, som der skrev til mig, og sådan, hold kæft med de mikrofoner og lort, og så videre, så jeg kunne ikke gøre noget på den værende tidspunkt. Fordi jeg havde jo ikke nogen mikrofon, jeg var 14 år, tror jeg nok, og jeg fik alle de der kritik med, hvordan jeg snakkede, og så videre, så videre. Cirka 40% af det kunne jeg faktisk bruge, fordi de kom op med, kunne du ikke lige gøre det, og så retter man ind på det. Kritik er en rigtig, rigtig god ting. Det kan gøre sindssygt ondt med sådan noget, med at man får kritik, og det er derfor, jeg bliver så negativt at se, når folk de slår deres kommentarer fra, fordi så har man ikke mulighed for at skrive til personen, hvordan de kan gøre sig bedre. Og så er der de YouTuber, som der bare er fløjten ligeglade. Jeg har lavet anmeldelse af YouTuber rigtig, rigtig mange år nu, og jeg har sagt min mening om det. Mange gange er det hårdt, det ved jeg. Jeg ser rigtig, rigtig mange hårde ting, som der rammer folk. Og folk, de tager det i til sig meget ekstremt negativt, og gør det faktisk endnu værre næste gang, og nogle gange laver videoer omkring, fuck dig, du skal kraftedeme ikke sige, hvad jeg skal gøre. Okay, så lad være med at deltage fra start af. Men jeg synes, det er dejligt, at du har valgt at sige, okay, jeg vil gerne høre noget fra en anden. Og jeg ved ikke, om du regnede med, at jeg vil sige nogle negative ting. Lige pt, så kan jeg ikke se noget som helst negativt med dine videoer. Jeg synes, de er rigtig, rigtig gode. Jeg kunne måske godt bruge, at du lavede nogle videoer, som måske var en lille smule kortere. Jeg bruger, når jeg laver en video, som der også er 40 minutter lang, jamen så bruger jeg rigtig, rigtig lang tid på at finde de bedste steder og få redigeret dem ned. Fordi vi lever en ny tid, en rigtig, rigtig irriterende tid, med at man faktisk skal redigere i videoer og sådan noget. Men et eller andet sted, så du gør det jo godt på din video, du snakker godt, og der sker nogle ting, osv., og det skal du bare fortsætte med. Jeg kan ikke se, som sagt, så kan jeg ikke se noget negativt på din YouTube-kanal, som jeg virkelig kan blive sur over. Jeg synes, du gør det rigtig, rigtig godt, og så kan jeg så se, at du også er rigtig, rigtig aktiv på din YouTube-kanal. Så et eller andet sted, det var det. Anmeldelse af YouTuber. Tusind tak, fordi I så med. Som sagt, så laver de her anmeldelse YouTuber for at hjælpe folk. Hvis der er nogle links, som, eller nogle YouTuber, som I vil gerne have, at jeg skal kigge på, så må I gerne skrive det. Send en link til deres YouTube-kanal. Hey, kan du ikke lige tjekke min kammerat? Eller I kender en YouTuber, som I selv ser, som der laver rigtig, rigtig gode videoer, som der gerne vil ud med deres ting, men bare ikke får så mange visninger. Så siger, hov, Kasper, kan du ikke lige tjekke den her YouTube ud? Jo. Det kan jeg godt. Som sagt, så tager jeg ikke YouTuber med, hvis de har en 50 milliarder subscriber. Det giver ingen logik. Men hvis det er sådan nogle helt specielle YouTube-kanaler, jeg har kigget på sådan en DR Natur, som jeg lige kiggede på, som jeg synes, der var rigtig, rigtig godt, så er der altså en logik i min med deltage og hvem der kan deltage. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, som sagt. Så ja, vi ses.